Okay, velkommen tilbage til fronten. Og så i dag, så handler det om sådan her nogen. Det er en tandbørste, og det er mærket Aquafresh. Og den er faktisk rigtig interessant, fordi den har okay, den er rigtig mange. Den har rigtig mange børster. Er det ikke rigtigt nok? Jo. Den har mange børster. Og derfor så er den bare god. Simpelthen. Nemlig. Og hvis der er noget mere, du har nogle spørgsmål eller noget, så er du velkommen til at stille til front.dk. Ja, eller gå på aquafresh.com. Og så bliver det spændende for alvor. Og tak